tror jeg da godt, at jeg lige vil sige velkommen til mødet. Til stede er... Astrid. Og det er bare med et S. Så kunne det sådan set være rart at komme i gang. Nå, hej Danny. Hej Britt. Rigtig dejlig at se dig. Det er dejlig vejr udenfor i dag. Har du lagt mærke til det? Det er næsten blevet forår, næsten, hva? Jeg synes, det er sådan en dejlig duft. Det er næsten som om, man kan mærke blomsterne, de springer ud, hva? Kan du mærke det? Oh, hej Janus. Jeg så dig slet ikke. Nej, du ser vist, hvad du vil se, Danny Boy, hva? Er der nogen her, der kan sige nu, at de overvejer nye græsgange? Ny græs? Har vi råd til det? Jeg tror, vi skal spare. Ej, hvor var den god, Danny. Ej, det er så sjovt. Ej, men jeg forstår altså heller ikke et pluk. Altså, nogen, der skal fyre os, eller hvad? Meget morsomt, Danny. Så skulle vi tale om underholdning. Og der ved jeg, at du havde et rigtig sjovt forslag, Pauline. Ja, eller... Jeg ved jo selvfølgelig ikke, om I synes, det er sjovt, men altså... Jeg prøvede bare sådan en rigtig sjov leg til sådan en par middag, vi var til. Undskyld. Det er altså ikke noget med jer at gøre. Undskyld. Det er bare John. Hvem er John? Er du all right, Pauline? Jeg har min egen kaffe med, så jeg agter altså ikke at deltage i den kassetænkning der. Ej, nu vil I tale om, så tænker jeg på, om vi også kunne have te i køkkenet. Altså på sådan noget urtete eller sådan et eller andet. Man kan få sådan en virkelig god urtete i Netto. Jeg tror faktisk, det er meget sundt, at I kan drikke al den kaffe hele tiden. Men det er bedre at drikke noget vand. Det er meget mere sundt. Nu er det altså ikke lige sundhed, vi diskuterer, Danny.